Camp i Tivoli, en forlystelsespark, der nok rimeligvis er ved at blive lidt for givtig. Der skal være koncert i dag med Kanye West, og derfor så vælger man at lukke haven kl. 17 for folk som mig med årskort. Nu har jeg været så heldig at få mit årskort. Men jeg så en familie, der købte billet til haven, til herlighederne. Og det var ved 16-tiden, hvor de søde Tivoli-vagter sagde, du skal lige være opmærksom på, at haven den lukker kl. 17. Og det er jo så ikke helt rigtigt, for forlystelserne de lukker 4:30, fordi kassen skal tælles op. Så der er ingen mad at få, der er ingen ture, der kører, men du kan kigge på blomsterne. Det kan du i en halv time. Men vildt nok, altså, fordi der er jo folk, der køber et årskort. Så skulle man tro, det galt hele året, men det gør det ikke, fordi Kanye West kommer. Så 9.000 mennesker skal tjekke, at der ikke er nogen gangsterrapper eller ninjaer, der hopper ud af den flyvende kuffert for at dræbe en farlig rapper. Pas på, bjerget kommer! Pas nu på, Kanye West. Det er et farligt sted at være i Tivoli. Hold kæft, hvor skulle du skamme dig. Når I begynder at pisse på jeres stamkunder ved at smide dem ud kl. 17, fordi I skal have besøg af en gangsterrapper, der ikke tør gå i Tivoli. Hvad fanden sker der? Med, at den koncert blev ødelagt. Jeg håber, det kommer til at regne så meget, at Kanye West får stød på en mikrofon og falder om med frode om munden og må bæres ud herfra. Pas nu på! På bjerget igen. Pas på, Kanye. Jeg har styr på den her del. Området er clear og secure. Der er ikke nogen farlige gangster her. Der er lidt mudder. Sådan her. Pas på farlige Danmark.